Vi har fået en længe ventet pakke hjem. Okay, den er måske ikke længe ventet, men når man virkelig går og glæder sig til noget, ja, så føles alting bare som en evighed. Det er jeg sikker på, at rigtig mange af jer kender til, og især nu her op til jul. Men hvad har vi fået hjem? Hvilken pakke? Tjek lige det carbon der. Men det er det her, der er fokus i dag, fordi vi har fået dæk hjem til de nye fælge. Luk porten. Ikke få varmen ud. Vi har fået nye dæk hjem til de nye fælge, fordi vi har jo fået OZ-fælge hjem til Audi A7'eren. Jeg har ikke afsløret de fælge her på kanalen endnu, men det skal vi altså til at gøre lige om lidt. Og imens I ser den her video her, så... Og ja, tag ikke af, det ruder lidt i baggrunden. Ja. Vi har ikke haft tid til at rydde op. Men imens I ser den her video her, der er fælgene rent faktisk blevet afsløret offentligt. Vi har jo afsløret de her fælge på Audi A7'eren ved nytårsteltet i Herning. Til alle, der kom og støttede op og så afsløringen af de nye fælge. Tusind tak til lige præcis dig, fordi du kom og støttede op. Men selvfølgelig laver vi også en video med mit første indtryk af at se de nye fælge på Audi'en. Og det er altså det, vi skal i gang med nu. Så til alle, der ikke var ved nytårsteltet i Herning, I får dem altså at se for første gang lige om lidt. Og det er altså OZ-fælge. Er vi klar? Ja, tak. Prøv lige at tjekke OZ-fælge. Jeg vil lige sige, at det her, det er uden tvivl de dyreste fælge, jeg nok nogensinde har købt. Og man kan forstå hvorfor. Prøv lige at tjekke detaljerne på de her fælge. De er så sindssyge. Og den farve her, jeg kan lige forestille mig dem her på bilen. Prøv lige at se detaljerne ved centerkapslen også. Lærke, hun sagde til mig, skat, skal du ikke have et BF Lifestyle logo i centerkapslen? Men det tænker jeg altså ikke, fordi OZ, det er pisse fedt. Og noget andet er, Audi'en her, det er jo ikke rigtig en BF Lifestyle bil, ligesom de andre projekter kommer til at være, som altså får det nye BF Lifestyle logo. Men vi skal altså have de nye fælge på Audi'en i dag, og vi skal have dækkene på fældene først, og så skal vi have fælge og dæk på bilen. Og kunne man måske lige gøre noget i den stil her, bare lige for at se ad. En idé om, hvordan det her, det rent faktisk kommer til at se ud. Shit! Jeg bankede lige falden ind i mit knæskal, og det sagde bare duk. Jeg ved ikke, om man kunne høre det, men det går næsten, mand. Shit, mand, jeg tror min knæskal, den er flækket. Holy crap. Det der, det bliver money. Det der, det bliver det sindssygeste setup til den her bil. Og den farve der, den passer helt perfekt. Er du sindssyg? Det her, det bliver sindssygt fedt. Så ja, lad os komme ud og få de nye dæk på de nye fælge, så vi kan prøve at få fældene på Audi'en. Hvis vi lige skal snakke om spæk på de nye OZ-fælge her, så er fælden her altså 10x20, det vil sige, den er 10 tommer bred og 20 tommer høj. Til de her fælge, der er jeg altså købt dæk hjem, og ikke dømme mig på, det er billige dæk, jeg ved det godt, men det er december måned, og der skal bare være penge til det hele endnu. Jeg har købt et par midlertidige dæk hjem, indtil at vi lige kan få noget ordentligt noget bestilt hjem. Så hvis der er en dæksponsor derude, som kunne tænke sig at sponsorere kanalen her, hit me up, så skal I nok få en masse markedsføring ud. Jeg har lige gået med et billigt alternativ, fordi jeg altså skal have købt de her dæk her hjem, til at vi kan afsløre fælgene i nytårsteltet. Og igen, der skal bare være penge til det hele. Det er december måned. Jeg har gået med 235, 35, 20. Det skulle altså komme til at sidde ret sindssygt på de her nye fælge her, fordi fælden den er igen 10 tommer bred, og man kan sige, at 235, ja, der kommer til at være noget stræk på. Det er sådan her. Det er det, jeg er nået frem til, at jeg tænker kommer til at se sindssygt fedt ud. Den får lige lidt tyskerstil. Fældene kommer også noget længere ud i skærmkasserne end de originale fælge. Så jeg tænker, at når vi får det stræk på fældene, så kommer det til at sidde lige i skabet. Jeg fik ikke filmet, at dækkene kom på, men de er altså kommet på. Klokken er rimelig mange, og det er fordi, jeg var ude og filme en anden video. Men fældene, eller dækkene er kommet på fældene, så lad os få dem læsset og komme hjem med dem. Og de ser sindssygt ud. Nu skal vi altså bare hjem med dæk og fældene, og så skal vi lige hjem og vise Lærke dem. Lærke skal på arbejde i morgen, og jeg håber lidt på, at imens hun er på arbejde, der kan vi lige prøve at montere
fælgene på bilen, sådan så vi kan se, hvordan det ser ud. Stille den ind i garagen, og så ligesom få Lærkes reaktion, når hun kommer hjem fra arbejde af. Jeg fik ikke filmet, at dækkene de blev monteret på bilen, og det gjorde jeg ikke, fordi at jeg har været på Sjælland i dag og hentet en bil til BF Cars. Jeg har lige lavet en video også til BF Cars, vi har overhentet en Audi på Sjælland, og det har simpelthen taget hele dagen. Så jeg nåede ikke at komme hjem og være med til at filme, at dækkene blev monteret. Men vi har fået dem hentet, og det ser sindssygt godt ud. Altså nu glæder jeg mig så vanvittigt meget til at prøve at få dem på bilen og se, hvordan det ser ud. Så lad os komme hjem, vise Lærke dem og se hendes reaktioner. Så i morgen, så skal vi altså prøve at have fældene monteret for første gang. Okay? Skat, jeg er syg, jeg er ikke lige skødt. Det er helt sikkert. Jeg lukker inde. Okay. 3, 2, 1, åben. Er de fede? Ej, jeg elsker dem. Du må ikke filme dem. Jo, det her det er en afsløringsvideo. Nå. Den kommer først ud, efter de er blevet afsløret i Herning. Ej, jeg ser så dum ud. Så... Nej, du kan ikke. Det ser meget sød ud. Er de ikke fucking fede? Fuck, de er flotte. Det bliver så sindssygt godt, det der, skat. Sådan ærligt, det der er godt. Det kommer til at se så vanvittigt godt ud. Ej, de er mega nice. Jeg prøver lige at tænde lyset. Jeg må ikke køre med dem. Skal du skifte tilbage efter afsløringen, eller? Jo, jamen, der er sommerdæk på. De skal kun på til afsløring. Fuck, de er fede. Selvfølgelig. Man skal, der er også dæk derfor, eller der er fælde for rigtig mange penge. Ja, men jeg tør jo ikke parkere med. Det kommer til at se, søs, det kommer til at se. Du skal have sensor herude, så jeg ikke holder tæt på. Sådan helt seriøst godt. Det der ikke, det kommer til at se så sindssygt godt ud. En ting er, når de står sådan der, men når de kommer på... Har du sendt det til ham, der havde bilen før? Nej, ikke nu. Han dør. Ja, han er vild med alt det, der bliver lavet ved i forvejen. Bare det der. Jeg hader, at jeg sidder sådan her ud. Ej, det er så fedt. Men jeg er syg. Ej, det der ikke godt. Det kommer til at se så sindssygt godt ud. Fuck, de er flotte. De skal altid være rene. Ja, det er den første uge, hvis du kører, det skal. Lad os hoppe frem til i morgen, hvor at, jeg sætter fældene på bilen. Og så får vi dem at se. Så får vi dem at se på bilen. Når Lærke kommer hjem, så skal vi have hendes reaktion på, når de sidder på bilen. Så tager jeg lige noget andet tøj på og make-up. Ja. Vi ændrer lige lidt i planerne, og det gør vi, fordi at ham, der satte dæk på de nye fælge, han har glemt at sende hjulboltene med mig. Så vi kan rent faktisk ikke prøve de nye fælge. Jeg har faktisk haft de nye fælge liggende i 2 dage nu, og det har været jeg er virkelig blevet pint helt vildt, fordi jeg har gået og kigget på de her fælge, og jeg ville så gerne prøve at have dem på Audi'en for at se, hvordan det ser ud, men jeg har ikke kunnet, fordi jeg mangler de her hjulbolde. Jeg håber snart, vi kan hente dem. Men indtil da, så ændrer vi lige lidt i planerne, fordi vi skal lige have lavet udstødningen lidt om, fordi at de sidder ikke helt som de skal, og det har været lidt svært at få udstødningen til at sidde ordentligt, i og med at diffuseren her, den altså var smeltet, dengang udstødningen det blev lavet før. Rasmus, han er kommet for at lave det, sådan til det spiller nu, og i den anledning, så har vi selvfølgelig fået en spritny diffuser hjem, og så har vi fået de her spats hjem også, det er dem, der sidder her. Og dem skal vi også have til at sidde en lille smule bedre, end de gør nu. Vi skal have dem til at flugte, sådan så de flugter med selve diffuseren. Og så lavede vi faktisk en fejl sidste gang, vi satte dem på. Det er derfor, jeg købte dem her hjem. Og der kan man faktisk se, at der er 2 synlige huller her. Så jeg har købt 2 nye hjem, sådan så vi kan få det til at sidde helt rigtigt nu. Så ja, Rasmus, han skal i gang med at lave udstødning på A7'eren. Og når vi er færdige med det, så kan vi smide de nye fælge på, og så skal vi ned og have Lærkes reaktion, når de sidder på bilen. Mens Rasmus han svejser herovre, så er Chris og jeg altså lige pillet fælgene af Audi'en, fordi nu er det sandhedens time. Nu skal vi altså prøve at have de nye fælge på for første gang. Er du klar, Chris? 100. Det er første gang, jeg ser centreringsringen, der ikke er plastik. Det har jeg faktisk ikke set før, tror jeg. Så tror du ikke tipper den nu? Ja. Sådan der lige nede i svejser, ikke? Nej. Så, det vi har gået og ventet på.
det er jo så sandhedens time, Chris, fordi at der har vi en kæmpe bremsekaliber. Men OZ-fælge er jo lavet til biler med store bremser, så det burde ikke være et problem. Det er det ramme, der var den. Og de rammer ikke? Det er gå fri. Sådan, mand. Det er altid en største frygt, ikke? Ej, jeg vil sige, når jeg så en ny fælge på, den allerstørste frygt, det er, at toppen i smutter mig lige for risefælden. Ja. Så er det der, du drejer den, så er det bare... Ja, det lyder til at gå. Ja. Rimelig okay, det her. Og der er også, altså... Du kan få fingrene ned imellem. Masser af plads, ja. Masser af plads. Jeg er oprigtigt spændt på at se, når den kommer ned nu, fordi når jeg står sådan her og ser, så er der meget lidt dæk i forhold til de gamle fælde, den har kørt med, hvor der er meget ballondæk på. Ja. Og jeg hader, når en fælde den ser nøgen ud i en julekasse. Og det kommer den jo til sådan, som den er lige nu, men det er også fordi, der er meget gab. Så jeg håber, når den kommer ned, at vi så kan sænke bilen ned, sådan til at det udfylder skærmen. For ellers så vil det se dumt ud med så lidt dæk på. Klokken den er alt for mange, og det er nu sengetid. Chris og jeg, vi fik sat de nye fælde på. Vi har ikke set bilen nede på jorden endnu, så det er jeg meget spændt på. Men det må vi lige vente med til i morgen. Rasmus, han er stadig i gang med udstødning her, og få det lavet. Han er i fuld gang herinde med at få lavet udstødning. Og så har Chris og jeg også lige fået ryddet lidt op i alt det rod her, og det fortsætter vi så med igen i morgen. Men nu er vi ned og sove. Og så i morgen, så rykker Rasmus videre med udstødningen. Og snart udstødningen er færdig, så kan vi få bilen ned og se de nye fælge, hvordan de sidder på Audi'en. The next day. Rasmus, du blev færdig? Ja. Så er udstødningen lavet om, og vi har fået en hel diffuser på igen, som rent faktisk ikke er ødelagt. Vi har dog snakket om, at jeg skal købe nogle andre rørhaler hjem til den, fordi at... Og det er lavet sådan, så det er ret nemt at skifte nu. Men sådan her så rørhalen altså ud, da jeg købte dem. Pæn, blank, sort, ser virkelig lækker ud. Og som I kan se her, så kan I se det sorte, det er... Ja, det er røgn af. Så det er simpelthen ikke... Det har ikke været varmefast maling, der er blevet brugt. Og ellers har det i hvert fald været en for dårlig kvalitet. Så jeg skal købe nogle andre rørhaler hjem. Og så skal vi have nogen, der sidder for skudt, fordi dem her, de sidder sådan... De sidder helt lige over for hinanden, og det der egentlig skal laves, det er, at den her, den sidder længere inde end den her, sådan så vi ligesom kan rykke dem ud. Så den her, den sidder egentlig ret aggressiv, men det gør den her, pot ikke, eller rørhæl ikke. Så det vi skal, det er, at vi skal rykke den her ud, og den her, ja, du ved, så de sidder for skudt af hinanden. Det er egentlig bare det, jeg prøver at sige. Så de skal sidde for skudt. Jeg skal ind og kigge på nogle andre rørhæler, der er lidt bedre kvalitet end dem her. Også med det her carbon, og så med blank sort. Sådan til, at det passer til resten af bilen. Rasmus, han har fået rustfri udstødningsvejs på herinde, så det er super lækkert nu. Igen så fik vi altså gjort sådan til, at den nye diffuser, den kan komme på. Så det næste vi skal nu, det er egentlig bare at have sænket bilen ned, og så have set, hvordan de nye fælge sidder på bilen. Vi skal lige have indstillet luftundervognen, sådan til det ser godt ud. Og så tror jeg måske, at vi skal have spacet fældene en lille smule ud, fordi de sidder umiddelbart ret langt inde i skærmene. Og det er fordi, at OZ-fældene her, de kunne kun fås i ET31, tror jeg det var. Og de fælge, jeg egentlig reelt havde kigget på, hvor de egentlig ville komme ud i skærmene, det var ET29. Så umiddelbart, så tror jeg måske, at vi skal have bestilt en lille spacer hjem, for lige at få fældene helt ud. Men vi må lige se, hvordan fældene sidder, når vi får bilen ned på jorden. Det bliver spændende, det her. Ja, du har jo den rigtig højt bagved, Brian. Ej, det ser sgu lidt sindssygt ud, hva'? Altså, den består ikke skotesten. Nej, det gør den selv ikke. Nu er vi i offroader mode, ikke? Ser det ikke også helt vildt ud? Jo, den er høj. Det er så Lærke kommer til at ligge og køre rundt. Så kommer den ned foran, og den kommer ned. Er den nede der? Nu er den helt nede i Dynamic. Pump alt luft ud. Vi håber, at frontsplitteren den ikke... Vi krydser fingre. Jeg prøver. Der står den jo ret godt. Men de sidder langt inde. De kan godt komme lidt længere ud.
De står sindssygt godt på bilen, de fælge. Ja, det ser fedt ud. Shit, de er gode. De er gode til den bil. Nu skyder den luften helt ud. Kunne du høre det? Altså hvis man sætter en centimeter længere ud, så er den helt ude til kanten. Det ser rigtig godt ud. Jeg sagde max 1. Det ser rigtig godt ud, sådan en 10 mm spacer. Ja. Lærkes reaktion på de nye fælge. De er flotte. Ej, de er sygt flotte. Kan man ikke tage noget med lys? Ej, de er sindssygt flotte, skat. Ja. Altså, jeg havde jo set dem stå foran, men det der med, at Du den så sådan... dem også kort på bilen oppe i hallen. Ja. Du kom op, men der havde jeg ikke indstillet højden og så videre på bilen. Nej, men det sagde du også, jeg ikke måtte kigge. Ja, det er Det spot er on. flot, og det ser godt ud, at det er sådan lige nedover. Sådan kommer jeg jo ikke til at køre, når det er mig. Det der, det er jo... Men det der, det er sindssygt flot. det her, det er jo... Galen, mand. Det er jo parkeringsmode. Den højde kan man selvfølgelig ikke køre i, men det er jo... Det er ren og skær. Ej, du kan ikke dreje hjulene. Hvis du drejer nu, så smadrer du hele bilen. Men... Shit, det er flot, skat. Må jeg bande? Ja, den ser ond ud. Altså, det er som om, det er samme farve, faktisk, næsten. Ja. Det ser virkelig... Det harmonerer virkelig rigtig godt. lækkert ud. Og så er der kommet ny diffuser på bag på os jo. Og udstødninger, du lavede der. Betyder. Kan du ikke huske, den var smeltet dem? Jo. Der manglede jo et helt stykke. Jamen, så glæder vi os til foråret, så vi kan beholde dem på nu. Vi må ikke køre med sommerdæk, men det er også for lidt at passe på fælgerne, ikke? Jo. Altså rød vejsalt. De skal ikke have salt. Men Men det er lige før, det ligner en bil, der heller ikke burde køre om vinteren, den her nu. ej, helt ærligt, det bliver den lækreste sommerbil. Ja, den er virkelig flot. Det gør det. Gider du ikke? Den er virkelig fin. Jeg målte lige op før, fordi at, som jeg nævnte tidligere, så sidder fældene en lille smule inde i skærmene. Og jeg har målt op til, at en 10 mm spacer, så kommer fældene det stykke ud, den skal, både i kørehøjde, både i mit mode, Lærkes mode, og når den så er sænket helt ned, så sidder de lige inden for skærmene. Så en 10 mm spacer på, så sidder fældene faktisk bedre end de gør nu. De sidder ret langt inde lige nu. Men en 10 mm spacer, så burde de at sidde lige i skabet. I hvert fald så godt som muligt. Men de nye fælge, de er på bilen. Og det eneste, Og de er virkelig godkendt. det ser virkelig fedt ud. Er du sindssyg, mand? Altså bilen, den har fået 100% det udtryk, som jeg tænkte, jeg gerne ville have med bilen engang, at vi Der henter er den. én ting, jeg godt gad, men det må man ikke i Danmark. Hvad er Jeg det? gad godt have tonet ruderne bare en lille smule her foran. Ja, det kunne også det være fedt. det ville gøre et eller andet ved hele lukket, men det må vi ikke. Desværre. Desværre. Men bare lige sådan en lille smule. Altså ikke lige så mørkt som bagved, men bare lidt mere. Det kunne se sygt ud. Og så gad jeg godt et eller andet ved spejlene. Ja, men jeg tænkte på måske carbon-spejl sådan. Jeg havde tænkt på måske carbon-spejl, og så carbon-tag. Men med blanksort. Ej, Det var vil det, være jeg siger synd. noget, så siger du nej. Jamen skat, det ville være mega synd. Det vil slet ikke passe til. Ej, synes du ikke, det Ej. havde Audi'en? Den anden Audi. Havde den det? Ja, det er vist rigtigt. Det Nej, så det vil være, sprødt ud. det vil ikke passe til den her. Det tror jeg. Nope. Det ved jeg. Det var ingenting. Men carbon tag, carbon spejl, udseendsmæssigt udvendigt, synes jeg, bilen står, som den skal. Okay. Det sagde du også, da jeg hentede den. Nå. Det var lige lyset, når det lige rammer. Så udvendigt står bilen egentlig, Ej, Ja, den er så som- flot. jeg egentlig har hele tiden gået og drømt om, at den skulle udvendigt. Indeni, det er nok der, jeg kommer til at rykke på den her bil her. Næste gang, fordi igen udseendet udvendigt er sport over nu. Det, som jeg er gået efter. Næste projekt, kan man sige, med bilen, det bliver noget kabineværk. Og der skal vi selvfølgelig have carbon ret i, og vi skal have alle de her ting, der er børstet stål. Inde i kabinen, der skal vi også have lavet til carbon, sådan til ligesom harmonerer hele vejen igennem, så kabinen ligesom også passer til det ydre. Men nu er der jo egentlig ikke andet, vi skal nu, end at hoppe frem til, vi skal afsløre de her fælge her oppe i nytårsteltet i Herning offentligt for første gang. Lad os hoppe frem til nytårsteltet i Herning. Vi er ved at gøre Audi'en klar til i dag, fordi vi skal afsløre fældene i nytårsteltet, og Sian han er
Kan du tage det her, skat? Ja. Siger han vil gerne ud og hjælpe sin far med at gøre bilen klar, ikke også, skat? Ja. Ja. Der er lidt mere dernede. Kan du se alt det våde? Det er det, vi skal tørre i, skat. Hvem er det, du arbejder for? Jeg arbejder for dig. Ja, og hvad er det? Hvad er det? Audi. Ja, men hvor er det, du arbejder henne? En butik. En butik? Er det ikke det, du plejer at sige, du arbejder? Skolen er min butik. Jeg arbejder ved Best Lifestyle. Ja, du gør nemlig. Og hvad er det, du sparer op til? Lyn med Queen. Sparer du op til Lyn med Queen? Ja. Nå, okay. Er det så en bil, du skal have? Nå. Hvad er det så for en bil, du skal have? Lamborghini. Skal du have en Lamborghini? Er det det, du sparer op til? Nej, jeg sparer til Lyn med Queen. Okay. Men du skal... Jeg vil have Lyn med. Nå. Han plejer at sige, at han sparer op til en Lamborghini. Og når jeg så spurgte dig, hvilken farve hans Lamborghini skal være. Hvad farve skal din Lamborghini være? Nej. Jeg vil have en Lyn med Queen. Okay, en Lyn med Queen. Nogle gange så plejer han at sige, at han sparer op til en Lamborghini, og så skal den være orange. Så det er lidt sjovt. Jo, hvad farve skal den være? Hvad farve skal den være? Du er fjollet nu, fordi der er kamera på din skid. Skal vi gøre den ren? Ja. Ja, vi må hellere arbejde lidt, ikke? Er du ved at tjene penge, siger han? Ja. Hvad sparer du op til, skat? Op til Lyn med Queen. Skal du have lynet med Queen? Det er første gang, jeg har hørt ham sige det. Ja. Det plejer at være en lamme på, ikke? Men nu skal du have Lyn med Queen, åbenbart. Det synes jeg også er sejt. Ja, det er mega sejt. Den er også hurtig, ikke? Men jeg går med sæv i den. I Skulle den ikke her? være ren? Det må du gerne. Så kan du tage instrumentbrød af. Wow, så kan du gøre den ren indeni. Du Se er her. god til Så at gør vi hjælpe sådan her, dig. skat. Prøv at se. Heroppe. Så kan du tørre det der af. Ej, hvor er du dygtig. Du er da ved at tjene mange penge nu. Hvad? Der. Ikke? Prøv at se, hvor fin den bliver. Yeah! Wow! Du kan sige ja. Du kan sige ja. Men når jeg ser på dig... Den er god, den sang, ikke? Skal vi sige? Velkommen til vloggen, Alle. Tak, Kan du huske, hvornår du sidste gang har været med? det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror, det var... Jeg tror godt, jeg ved, hvornår. Hvad for det? Til Sportskar-event, hvor du er ude og Ja. køre i Aventadoren. Ja, og det var mega fedt. Ja, vi tager lige et klip ind af det her, for Ja. lige at genfriste. Skal vi ikke det? Jo, det synes jeg. Så har vi lige fået en bekendt med her. Ja, se om jeg overhovedet kan få min sil på. Så nu skal Malle ud og have en tur, og jeg er sikker på, at hun kommer til at skrige rigtig meget. Wow! Kommer lange siden. Ja, der må du gerne være. Det var mega fedt. Det var en oplevelse. Og det var en Børnecancerfonden. Ja, lige præcis. Vi lige præcis. støttede. Det var en fed oplevelse. Det var mega Men jeg vil fedt. sige, dengang den video den blev redigeret, det var en af de fedeste øjeblikke i min YouTube-karriere. Fordi at se, hvor fedt. men ærligt ikke også, se det smil du havde. Jeg kunne jo se bare på videoen, hvilken oplevelse du fik Ja, der. Altså Jamen, det er var ikke engang så løgn. fedt. Altså, det var så fedt. Men Alle, hvad det hedder, vi er her i dag, fordi vi afslører de nye fælde Ja. til Audi A7'eren. Yes. Hvad synes du? Jeg synes, de er mega fede. De er fede? Altså, de er godkendt? mega fede. De er mega godkendte. Perfekt. Det er mega fedt. Ja. Så det er blevet en thumbs up herfra. Det er godt. Fedt. Så skal man lige like videoen, ikke? Ja, Lige præcis. og følger ham, selvfølgelig. Præcis. Malle, tusind tak, fordi du altid støtter op. Du er til samtlige events. Og du støtter altid. Og Det du gør har jeg. også med i dag. Det har jeg, og jeg har også t-shirten på. Nu vil jeg ikke lige. Jeg kan godt se det. Tak for Så det. jeg er velbekomme. Vi skal lige ud og kigge på en Audi. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Alex. Alex. Vi skal lige kigge på Alex' Audi, fordi han bliver stoppet af politiet hele tiden. Så nu skal jeg lige komme med mit take på, hvorfor. Ja, altså nu har jeg godt nok lige flikket underlægen på kunden, jo godt. Ja. Men her den ene dag, der blev jeg stoppet. Jeg havde åbent luftfilter, det der FR-luftfilter. Ja. Og der fik jeg en sigtelse også og sådan noget. Nå. Men det er ikke, altså der er ikke... Hvad er det for en underlæg der? Den er sgu da ret fed, ellers. Det er direkte på Timo. Jeg er ikke, Er det Timo? jeg er malerlærling, så det er ikke, jeg har ikke de største penge. Nej, det er sgu da også lige meget. Det er bare, det ser godt det er ud. præcis. Men jeg nåede ikke, det var på vej herhen, jeg flækkede den, ikke også? Så jeg kommer direkte fra Sjælland for at komme over og se jer. Er du fra Sjælland af? Ja, vi kommer over fra Vordingborg. Sådan, mand. Kæft, det er fedt med fedt. Kør fra Sjælland for at komme over til meet-up herovre. Og så er jeg Ej, selvfølgelig det er prøvet ærgerligt, klargøren var, og men den sådan er noget. sgu fed. Ja, så har jeg designet den lidt bag i også. Med en hjemmelavet spray eller spoiler, som man nok godt kan se. Ja. Hvad motor var der i? Det er kun en 1,6. Den anden, jeg havde, den var en kører 2,8. også godt. Ja, de kører fandme dig. Det er en lækker automatgear og hele lorten. Ja, det er lækkert i dem. Ja, man kan ikke mærke gearskiftene overhovedet.
Det kunne også forestille mig, at jeg ikke kunne i 7'erne. Nej, lige præcis. Det kører bare pisse godt. Er der kommet andet ret i, eller? Nej, hvad nu, men den har kørt lidt over 300. Jeg købte den af en gammel politimand faktisk. Nå, det er sådan noget... Ja, men rattet var helt slidt. Og som sagt, så er jeg ikke så mange penge til at gøre den klar, vel? Så jeg det kopper ud over, og så har jeg lige sat lidt på de der paddle shift. Ja. Og gjort det, jeg kører sådan noget black and black tema. Ja, det er fedt. Ja, det kan jeg. Men jeg glæder mig lidt til, at jeg udlærer næste år, så kommer der lige lidt flere penge, og den her skal min kæreste have, så kører jeg en A6, tror jeg. Okay, fedt. Ja. Det er lækkert nok med soltag i den. Ja, ikke også? Det kan være. Automatgear, det er... Jeg plejer altid at køre rundt om det på sommeren. Folk kigger lidt ekstra nemlig. Ja, lige præcis. Altså plejer jeg at køre med 21 AMG-fælge på den. Ja. Men hvis jeg lige sådan skal... Ej, det er altså også en fin Mustang, det der. Hvis jeg sådan lige skal komme med mit take på, hvorfor du bliver stoppet. Jeg tror, at det er nok din alder. Ja, det er fordi at tit så er det bare unge gutter. Det kan politiet godt lide at stoppe. Ja. Og så kan jeg jo se underlæben foran. Den er meget aggressiv, når midterstykket også er der. Den går lidt længere ud. Det her, det popper lidt i øjnene, når politiet kommer kørende imod dig. Jeg tror også, Så en er det af bare delene sjovt til, at jeg bliver standset lidt mere. Det er det, jeg har. Så nu gå ind og sende underglow eller sådan et eller andet. Ja, men jeg har nemlig lige lidt. Jeg har lige sat sådan en lille lysbar på den. Det er jeg ikke så glad for. Ej, det ser sgu da mega. Det ser lidt bedre ud i mørket, der lyser den lidt mere. Men det er rent Temu-gejl, det hele. Ej, det ser sgu da pisse fedt ud. Ja, ikke også? Er det bare sådan en LED? Nå, det er bare sådan et bånd, der ligger. Ja, jeg blev standset på et tidspunkt, fordi de synes jeg var for blot, og så lignede jeg en civilbil åbenbart. Så det måtte jeg ikke på, så jeg måtte skifte. Ja, okay. Men det er jo også det, der er fedt, ikke? Der, hvor du er i dit liv, når du er lærling, ikke? Ja. Du finder jo din måde på at gøre din bil personlig på. Ja, lige præcis. Med de midler, du har, ikke? Ja. Det synes jeg er fedt. Hvad har du ramt? Jamen, det var simpelthen et bump, der ikke var mærket af, så jeg har ikke set det. Så jeg kører endda kun 15 over det, men det var sådan lidt højt. Okay. Så jeg har også bestilt en gevindernummer, men den skal jeg lige have fået noget godkendelse på. Jeg kan ikke lige finde den. Nå, okay. Det er alligevel en bøde på 3.000, jeg ikke gider her. Ja, lige præcis. Ej, fedt. Men tusind tak, fordi du kom herover i hvert fald. Tak fordi og velkommen til kanalen. Ja, tak fordi jeg måtte være med. Selvfølgelig. Sig hej, Drag. Hvad skal jeg? Hej, Drag. Jamen, hej, Drag. Gør det? Jeg har lidt svært ved det. Jeg vil gerne give den en high five. Boom. Og dragen også? Ellers så giv den sådan en bot på maven, hvis det er. Bot. Se. Den er godt nok også stor, også skat. Wow, Stian! Du er en ener. Prøv igen. Turen. Wow! Kan du se far? Prøv at se her. Ja, far sparker. Jeg kan slå hårdere. Prøv at se her. Skal far prøve at slå lige? Er du klar? Du vil gerne prøve at slå. Prøv at se, 800 og 888. Okay, er du klar? Hvad er lige før, den skal det med dig? Ja! Jo, Sian, sådan! Er du god? Wow! Sådan, skat. Så kom vi hjem. Og hvor er det rart endelig at kan afsløre, at det her, det er altså af de nye fælge til Audi'en. De blev taget sindssygt godt imod. Jeg ved ikke, hvor meget jeg fik filmet deroppe. Det er som det altid er, når jeg er til events, fordi at man er alle steder, og der er rigtig mange, som hiver fat i en, og man skal ligesom snakke og så videre og så videre. Så der er bare run på, når man er afsted til de her events. Men jeg har lige lavet et opslag omkring fælgene på Facebook og på Instagram med de nye fælde, og det ser ud til, at folk er helt vilde med dem. Jeg kan dog se, at folk de skriver, at de skal længere ud, og jeg skal have spacer på, og så videre, og så videre, og så videre. Og jeg ved det godt til alle jer, der har kommenteret på mine sociale medier. Der skal en spacer på, og I kan også se det, når I ser den her video, at inden at fældene blev afsløret, over til motorshow, eller ikke til motorshow, til nytårstallet i Herning, eller lige, ja, det første gang jeg fik fældene på, der var jeg ligesom opmærksom på, at de skal længere ud. Så det er selvfølgelig noget, jeg har bemærket. Selvfølgelig skal de længere ud. Så vi skal lige have fat i en 10 mm spacer, så de kommer det stykke længere ud. Men jeg vil lige sige tusind tak til alle, som er mødt op i dag. Vi havde folk, der kom. Vi havde faktisk nogle fans fra Tyskland, der kom hele vejen fra Tyskland bare til Herning i dag for at se de nye fælde og hilse på mig. Og jeg kan huske til squatball. Hej skat.
til squatball, hvor jeg kørte i Aventadorn. Der kom de til Hamburg, også for at møde mig. Og jeg kan huske, at jeg stod og kiggede på dem og tænkte, ej, hvad fanden? Der er nogen, der har merch på. Det må jo selvfølgelig være danskere. Så snakker jeg til dem, og de forstod ikke, hvad jeg sagde. Og så faldt jeg i snak med dem, og der siger de så til mig, at det er tyskere, og de faktisk er fans af mig, selvom de bor i Tyskland. Og de har så kørt hele vejen fra Tyskland i dag, og til Herning for at være med i dag. Det synes jeg er fedt. Vi havde flere fra Sjælland også, som tog hele turen fra Sjælland til Herning. Det synes jeg også er mega fedt. Så det beviser bare, BF-communityet, det er sindssygt stærkt, og jeg er evigt taknemmelig. Jeg synes simpelthen, I er så cool, så af hjertet, tusind tak til alle, som stadig ser med, og som støtter op og kom i dag. Det synes jeg er helt vildt. Og så fandt jeg ud af, at Lærke, hun har rent faktisk afsløret fældene på Instagram, inden at jeg egentlig havde. Fordi at hun har lagt et billede op af et træ, en plante, hun har købt, som står lige der. Det har hun lagt på Instagram i dag, og igennem vinduet, der kan man så se, det er en fæld. Og der var en, der skrev til mig, på Instagram. Lærke har allerede afsløret dem på hendes Instagram. Og det er så lige der. Så Lærke, hun afslører fælden, og nu er jeg gået og holdt det hemmeligt. Jeg ved ikke, hvor lang tid. 2 timer før du... Så 2 timer før de skal afsløre, så vælger Lærke lige at leak det hele på sin Instagram. Du holde foran vinduet, da jeg tog et billede. Ej, jeg tænkte ikke over det, før han skrev. Helvede skat. Nå, ved du hvad, jeg skal op i hallen og arbejde nu, fordi vi har været ude og købe en masse materialer hjem, så vi kan komme i gang med projekt Hal. Og der skal jeg op og arbejde hele natten nu, så vi kan lave en video mere, hvor vi altså rykker på projektet derop. Så tusind tak, fordi I har set med. Og så er der ikke andet at sige end live your dreams. Imagine what would happen if we did it right. You got me spinning round, round. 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 I'm standing here in plain sight.